Sidste år så alting sort ud i biografbranchen, fordi coronakrisen betød lukkede biografer. Men da biograferne endelig var åbne, var der især én ting, der lyste over alt andet og leverede årets store, positive indspark. Nemlig danske film. For trods nedlukninger og restriktioner blev der solgt hele 3,6 millioner billetter til danske film i biografen. Og danske film stod for hele 50% af biografmarkedet, mod normalt omkring de 25%. En vanvittig flot præstation, der formentlig ikke bliver overgået. Takket være de danske film og danskernes store villighed til at gå i biografen i 2020, så endte året med at give en masse optimisme for fremtiden. De 23 danske film, der blev udsendt i biograferne i sidste år, bevægede sig i mange genrer med alt fra skæve komedier, gys, animation, verdenskrigsfilm og stærke thriller og dramaer. Ud af årets top 10 bedst sælgende film var de 6 af dem danske film. I januar måned landede et af årets store verdenskrigsdramaer i biografen Ved de forbandede år med Jesper Christensen i kamp mod besættelsesmagten. Filmen omhandlede den svære og omdiskuterede samarbejdspolitik mellem Danmark og Nazi-Tyskland. Sådan som I snakker, skulle man tro, at jeg er den eneste, der har modstander og Scavenius' forræderi. Who is this handsome stranger? Ulrik Thomsen var øverst på plakaten i Vores mand i Amerika, et andet stort 2. verdenskrigsdrama. Filmen er den virkelige fortælling om den danske ambassadør i USA, Henrik Kaufmann, som satte alt ind fra sin position på at give den tyske besættelsesmagt kamp til stregen. Det her kan være begyndelsen til slutningen på Hitler. Til børnefamilierne vendte en ikonisk dansk filmserie også tilbage og leverede imponerende biograftal endnu en gang. Far til fire og vikingerne lukkede en masse biografgænger ind til god og skør efterårsunderholdning. Og dit fornemme vikingenavn, det er Fiskeøje. Hvor den ellers sammentømrede familie kom i krise og endte i terapi i en vikinglandsby. Familieterapi? Ja! Yeah. Kasper Christensen og Frank Hvam vendte endnu en gang tilbage i den tredje og sidste klovnfilm. Klovn The Final. Det skal du lige høre. Han påstår, at vi to skal skilles. Rigtig god fest. Han er væk i kort øjeblik, og så er ens kone som en dværg. Altså, det er simpelthen ikke rimeligt. De formåede at sætte nye standarder for pinligheder og lumre udskejelser med et intimt punktum for trilogien. Hey, det der lår på den der, det er Kasper. Hvorfor han har fået en tandbørste op i numsen? Ja, det er altså også underligt. Vores største skuespilnavn var bestemt at finde i 2020. Men et navn står alligevel frem som årets mest markante. Mads Mikkelsen. Han var nemlig med i to film, der tilsammen solgte 1,2 millioner biografbilletter landet over. Anders Thomas Jensen var igen garant for sort og, til tider, grænseoverskridende humor med retfærdighedens ryttere. Den første af de to film, som Mads Mikkelsen brillerede i. Har du slået nogen ihjel før? Så lad os bare være stille i den tolle. Filmen er en absurd, underholdende og samtidig dybt følt fortælling om sorg, universets tilfældigheder og higen efter mening. Hvis du kunne hacke os ind i Fitness World server, så ville der være en mulighed. Fitness World? Fitnesskæde? Nej, stenhuggeriet i landet. Du skal tale pænt til mig, ellers så gider jeg ikke hjælp. Druk var Thomas Vinterbergs suveræne portræt af alkohol. Årets mest danske film. Det blev også årets mest sete film i biografen med over 800.000 solgte billetter. Og den gør også sin sejrsgang verden rundt i øjeblikket med en flot Oscar-nominering i kategorien bedste udenlandske film. Og ikke nok med det, så er Thomas Vinterberg også den første dansker, der er nomineret til en Oscar i kategorien bedste instruktør. Det er fantastisk flot, og der er ingen tvivl om, at hele Danmark vil hæppe på statuetter til uddelingen i april. Der skal lyde en rungende tak til Dansk Film for at levere magiske oplevelser og sus i maven i et år, hvor det især har været savnet. Med den kvalitet, vi har set i 2020, så er der god grund til at se frem mod endnu et år med store oplevelser på vej. Vi glæder os til at se jer i biografen
til flere magiske oplevelser og sus i maven fra hjemlandet foran det store lærred.